Hej alle sammen og velkommen til den her video. Så i dag skal jeg lave noget meget spændende, synes jeg i hvert fald selv. Og det er egentlig bare, at jeg skal prøve at lave sådan mega små slim. Jeg har nemlig den her mega lille sådan æske ting. Og som I kan se, er der nogle meget små rum. Og så tænkte jeg, at jeg vil prøve at lave forskellige slim i, så det ligesom kommer til at være forskellige temaer og sådan noget. Og jeg tænkte i hvert fald, at det kunne være mega, mega sjovt at filme det. Så lad os da egentlig bare komme i gang. Jeg starter med at lave en clear slime, fordi jeg skal lave både en clear slime og en hvid slime, fordi at så tænkte jeg, at hvis jeg nu lavede en lidt stor slime af hver, så kunne jeg ligesom dele dem op og farve dem og gøre, hvad jeg havde lyst til. Så derfor laver jeg to slime, en clear og en hvid, og så bagefter farver jeg dem og laver de her små cute temaer. Så ups. Så putter jeg også lidt shampoo i. Faktisk putter jeg ikke lidt shampoo i, jeg putter meget shampoo i. Når jeg så har fået det mixet ind, så aktiverer jeg den selvfølgelig bare med kontaktlinsvæske og natron. Så her er vores clear slime. Lige nu er den selvfølgelig ikke særlig clear, fordi at jeg jo ligesom har været nødt til at lege med den, så der er kommet rigtig mange bobler i. Så nu har vi fået lavet den, og nu skal vi så selvfølgelig til at lave den anden halvdel, som bliver den hvide slime. Og så putter jeg også lidt vand i, for at gøre den lidt mere sådan milky. Så også en lille smule body lotion i. Og så begynder jeg egentlig bare at aktivere den. Så nu har vi fået lavet vores to slim, og nu skal vi så egentlig bare til at få lavet nogle endnu mindre slim og få dem pyntet, så lad os egentlig bare komme i gang. Som I kan se, er det første tema et lilla unicorn tema, så lad os egentlig bare komme i gang med at få lavet vores slim. Som I kan se, er det altså en virkelig lille slim, jeg skal sådan lave en makeover-agtig på. Men jeg starter med at farve den blå, fordi at jeg tænkte, det kunne være ret cute, fordi at nogle af vores ting her, de er meget sådan lilla, hvide og blå, så jeg tænkte, at den skulle være blå. Så her er farven, og jeg tænker bare, at vi putter den i den første her, og så starter jeg med den her lilla glimmer. Så tager jeg også lidt lilla iridescent glitter på. Så har jeg også valgt de her unicorn stjerner. Og nogle foam beads. Og til sidst selvfølgelig min unicorn charm. Så nu er den første slim færdig, og jeg synes faktisk, at den er blevet mega, mega nuttet. Og nu skal vi selvfølgelig videre til den næste. Til den næste slim har vi et meget farverigt tema. Jeg har nemlig både sådan nogle her mega, mega cute, sådan, jeg ved ikke hvad det her er, sådan lidt konfetti-agtigt. Så har jeg også nogle Mickey Mouse sprinkles, som er sådan lidt i den samme farve. Jeg har to charms, et jordbær og en, jeg tror det er enten en appelsin, eller også er det en citron, som passer meget i farverne. Og til sidst den her gule farve. Og jeg tænker, at det her vil være med en clear slime, så lad os da bare komme i gang. Så nu har jeg fået lavet den gul, og nu skal vi da selvfølgelig til at pynte den. Så jeg putter noget af det her sådan konfetti-agtigt noget ind i slimen. Så sådan her ser den ud. Det ville selvfølgelig have været endnu pænere, hvis at den var helt clear, fordi at lige nu kan man ikke sådan se dem lige så godt, som hvis at den var helt clear, så havde den været meget pænere. Men det er i hvert fald lige det bedste, jeg kan gøre lige nu, og nu skal vi så til at have den ned i den her bøtteting og putte nogle ting ovenpå. Så tager jeg lidt Minnie Mouse-stjerner ovenpå, eller Mickey Mouse. Og til sidst tager jeg selvfølgelig de her to mega søde frugt-charms på. Så nu er den slim også færdig, og nu går vi selvfølgelig videre til næste og tredje slim. Den næste slim, det bliver en vandmelon slim, så jeg har både en vandmelon charm, som ligner, som er sådan lidt en vandmelon på en pind-agtig. Så har jeg også nogle fruit slices, hvor jeg tænkte, jeg vil tage dem med vandmelon. Og så har jeg en grøn og rød frugtfarve, fordi jeg tænkte, jeg vil lave en swirl med dem. Så lad os da bare komme i gang. Så jeg deler den op, så jeg får nogle endnu mindre slim. Og så skal jeg da til at farve dem grøn og rød.
Så nu skal jeg til at prøve at lave en swirl, og jeg tænker, at jeg laver den hernede, eller sådan et eller andet sted her, fordi jeg tror, det bliver meget svært at gøre her, for jeg er bange for at få den over i den anden slim. For det er lidt svært at kontrollere, når jeg skal lave en swirl, og ikke bare putte den ned i. Så jeg starter lige med bare sådan at gøre sådan her, og så putter jeg den hernede i. Så putter jeg en lille bitte smule fruit slices på. Og til sidst selvfølgelig charmen. Og så er den slim egentlig bare også færdig, og jeg synes faktisk, den blev mega, mega cute, så lad os gå videre til næste. Så det næste bliver sådan lidt et perlemorssæt-agtigt, fordi den her over, det er sådan en, hvad hedder de nu, de der skaller, muslingskaller-agtigt, og den er sådan mega sådan shiny og mega flot, så har jeg også de her små perler, som passer rigtig godt til sådan en muslingeskal, og de er også meget sådan pearly. Og til sidst, så har jeg sådan noget her, sådan noget pigment, og det er sådan noget sølv noget, så det også er sådan lidt pearly. Så lad os egentlig bare komme i gang med at lave en mega cute slime. Og jeg bruger en clear slime, fordi så kommer man lidt bedre til at kunne se det. Så sådan er kommet den til at se ud, og prøv lige at se, hvor metallic den er. Lad os da få den i vores bøtte og begynde at pynte den. Så jeg starter lige med noget iridescent glitter. Og så tager jeg nogle af de her perler. Til sidst har vi selvfølgelig vores mega, mega flotte charm. Det her, det er seriøst en af mine yndlingscharms. Og så er den færdig, og jeg synes seriøst, den er blevet mega, mega flot. Så til den næste slim har jeg nogle søde charms, så har jeg nogle sprinkles, og så har jeg tre forskellige farver, fordi at jeg tænkte, at jeg ville prøve at lave slim lidt ligesom den her lille charm. Så lad os da bare komme i gang. Og jeg skal faktisk dele den op i fire, fordi jeg vil lave en swirl med både den lyserøde, gul, blå og hvid. Så jeg starter med at dele den op først der. Og så deler jeg den en gang til op. Så den ene skal vi jo bare beholde hvid, så den ligger heroppe. Og så de andre skal vi have farvet. Så jeg synes faktisk, at det gik okay godt. Man kan ikke så godt se den hvide. Der er en meget lille smule hernede, men ellers kan man ikke se den hvide. Så det er det eneste, jeg sådan, synes er lidt nederen. Og så tager jeg så lidt sprinkles på. Og til sidst tager jeg selvfølgelig de to slick charms på. Så er den lille slick slim også færdig. Og nu er vi så halvvejs, så lad os komme i gang med de andre. Så her har vi det næste. Jeg har den her grønne farve, så har jeg to M&M's, en lilla og en lyserød. Og så har jeg de her mega cute sprinkles, som er sådan nogle stjernesprinkles, som der er lilla, lyserød, ligesom charmsene. Og så er der sådan nogle mintgrøn, så derfor tænkte jeg, at jeg vil lave min slim mintgrøn. Og selvfølgelig med at lave den her meget pastelgrønne. Så nu er farven færdig, og nu skal vi så til at pynte den. Og så tager jeg nogle af de her sprinkles på. Og til sidst skal vi selvfølgelig have de to M&M's charms på. Og så er den slim også færdig, og den er jeg faktisk rimelig glad for. Jeg synes faktisk, den er blevet mega, mega sød, selvom jeg ikke har gjort noget mega, mega vildt. Men lad os egentlig bare komme videre til den næste. Så den næste slim bliver en clear slime, og der tænkte jeg, at den ville være blå, fordi at jeg gerne ville lave sådan lidt vand til den her lille and. Så har jeg også noget glimmer til for oven, så den ligesom vandet er sådan lidt shiny. Så har jeg også noget holographic glimmer, som jeg tænkte bare, at jeg ville have sådan lidt i vandet. Så tænkte jeg, at jeg ville have nogle af de hvide perler for oven som skum, så lad os da bare komme i gang. Så jeg starter selvfølgelig med at farve den blå. Så putter jeg en lille smule holographic glimmer i. Så tager jeg nogle af de hvide perler, som så bliver sådan lidt ligesom skum på toppen. Og så tager jeg selvfølgelig til sidst den her mega cute lille anden. Og så er den slim også færdig, og jeg synes faktisk, at det her det nok er en af mine yndlings. Jeg synes, den er blevet mega, mega nuttet, så nu går vi videre til de tre sidste. Så den næste slim bliver en grøn slim, hvor at det så bliver lidt ligesom græs. Så har jeg nogle blomster, jeg har en lidt større blomst, og så sådan en hat, så det bliver sådan lidt en sommerslim. Så lad os da bare komme i gang. Så jeg starter med at farve slimen grøn. Jeg ved ikke helt, hvad man kalder dem her, men jeg kalder dem sådan blomstersprinkles, fordi de er lavet af det samme som de der andre sprinkles, som jeg har. Og så tager jeg også nogle af de her blomster, og det er sådan nogle fimo slices. Og til sidst putter jeg de her to charms ovenpå. Og så er den slim også færdig. Jeg synes faktisk, at den er blevet mega, mega cute og sommerlig. Og nu går vi så videre til næste. Så den næste slim har sådan lidt et candyfloss tema, fordi slim bliver lyserød. Den får noget lyserød unicorn skin på. Så har den de her blå paljetter, noget blåt stjerneglimmer, og til sidst den her lille sådan, jeg kalder det en candyfloss is, fordi den har sådan de samme farver som candyfloss. Så lad os da bare komme i gang. Så jeg starter selvfølgelig med at farve den lyserød.
Og så tager jeg noget af det her lyserøde unicorn skin ovenpå. Så tager jeg også nogle af de her hjertepaljetter. Det her stjerneglimmer. Og til sidst min lille candyfloss is. Og så er den slime egentlig bare også færdig, og nu går vi så videre til næste og den aller sidste slime. Så jeg glæder mig sygt meget til at få den lavet, sådan, så vi er ligesom færdige med det her lille sæt. Så lad os da egentlig bare komme i gang. Så den aller sidste slime bliver en regnbueslime, så jeg har en lille regnbuecharm, så har jeg nogle rainbow sprinkles, så har jeg noget iridescent glitter, og så har jeg tænkt mig bare at lave den hvid med en hel masse af det her på, fordi så tænkte jeg, at så blev det lidt ligesom de her skyer, og det tænkte jeg kunne være ret cute, fordi at jeg har nemlig ikke nogen sådan hvid slime endnu, så lad os da bare komme i gang. Så jeg putter bare slimen i, så tager jeg noget af det iridescent glitter på, så tager jeg selvfølgelig også dem her på, og så tager jeg selvfølgelig min lille charm på. Så er den slime også færdig, og nu er vi faktisk færdige, og jeg synes, det her sæt er blevet mega flot. Det er blevet meget pænere, end jeg troede. Og jeg synes i hvert fald bare, at vi skal komme i gang med at lege med det, fordi prøv lige at se, hvor flot det er. Jeg håber sindssygt meget, at du nåede den her video. Jeg synes i hvert fald, det var mega, mega sjovt at lave. Nu er den så meget grim, fordi at jeg lige blandede dem alle sammen sammen. Men jeg synes i hvert fald, at de var blevet mega, mega flotte, og de var mega cute, fordi de var så mega, mega små. Og jeg håber da sindssygt meget, at du vil se mere fra mig af. Hvis du ikke allerede har gjort det, så vil du selvfølgelig også lige at gå ned og trykke subscribe. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!